Det her er episode 21 om anaboliske steroider og doping i træningsverdenen med Anders Nedergaard. Stærk og smertefri er podcasten for dig, som vil lære mere om styrketræning, smerte, kost og sundhed på en nuanceret måde uden magiske løfter. Jeg er din vært, Jakob Biermann fra Maxer.dk, og jeg håber, at du vil nyde denne episode. Velkommen til. Jo tak, tak for at jeg måtte komme. Så snakker vi om mit yndlingsemne. Muskelbolcher. Ja. Krudt, sovs. Jeg så en... Powerbanase. Russer, vitaminer. Ja. Jeg så, at nogen havde kaldt også kært barn mange navne. Og det nyeste på stammen i min verden har været dit muskelbolcher. Ja. Som jeg så havde brugt på Instagram et sted. Og fik så en del beskeder omkring... Det kunne man ikke tillade sig, eller hvad? Eller hvad var det? Hvad er det? Så jeg synes jo, det er meget intuitivt gav mening, ja, hvad muskelbolcher var. Men ja, det var ikke noget, alle var helt enige om. Det er lækkert med sådan nogle sprogting. Det er ligesom et virus, ikke? Eller det er jo et meme. Det er jo faktisk sådan, som et, altså begrebet et meme, det er faktisk defineret på den måde, ikke? Det er jo sådan et sproglige træk, der spreder sig sådan som... Det er meget sjovt på den der måde, hvordan det kan... Ja, altså også bare det med krudt. Altså, ja, ligesom, sådan, det er jo det, som folk ude i... miljøet kalder det, ikke? Men det er, når man snakker med herrefru Danmark, så er det bestemt ikke altid tydeligt. Ikke så forståeligt. Eller juice, som det også kan være. Den virker måske også lidt utydeligt for mange. Eller gear. Men vi skal tale om steroider, for dem, som måske ikke har været helt med på det. Doping i et lidt bredere format. Og du er den, jeg kunne komme på, som jeg kender, der ved mest om det, fra en også videnskabelig synspunkt, så det ikke kun bliver, jeg har hørt, at det gør sådan og sådan, men at vi kan få lidt fakta på bordet. Men inden vi gør det, kunne vi så ikke få den korte præsentation af dig for dem, som har levet under en sten og af forskellige årsager, ikke ved. Jamen, jeg er Anders Nedergaard. Jeg er biokemiker og humanbiolog, og det var faktisk min interesse for dopingstoffer, der fik mig til at gå på universitetet til at starte med. Jeg synes simpelthen, det var så spændende. Det var sådan et motionscenter i Skjern, der i de glade 90'er. Og der havde man sådan et liberalt forhold til det der. Der var folk, der skød sig i omklædningsrummet, og der var de her små, fine, femkantede røde tabletter, som jo er dianabol, som er et fantastisk stof, som folk de havde det meget afslappet med. Og folk, der havde periodisk meget runde kinder og blev meget stærke og sådan noget. Jeg synes simpelthen, det var så fascinerende. Det synes jeg. Og det er jo også, altså, igen, når jeg holder foredrag, så plejer jeg at sige, at det her ligesom, at ved menneskeheden, eller mandheden, må man hellere sige, med al den sexisme lagt i det der plads til, det er jo, at mænd har altid gerne vil være større og vildere krigere, og have voldsommere potens og leve for evigt, ikke? Og man kan sige, vi lever i hvert fald inden for de 1-2 generationer, hvor der er sket mest på den front, ikke? Altså, der findes piller, der gør, at tissemanden, den strider lige meget, hvor broken resten af ens krop den er, og vi lever længere end nogensinde før, og så er der alt det her med anabolisk vævsopbyggende medicin, som jo startede i 50'erne og er blevet vildere og vildere og vildere. Ja, så rent historisk er det relativt ungt stadig. Jo, men de der ønsker, det er jo noget, der findes eksplicit i litteratur fra antikken af. Ikke? Det er noget, som mænd, de har vel været større og stærkere og knippe vildere og leve længere siden flere tusind år før Kristi fødsel, ikke? Men nu er det blevet nu kan man. Muligt, ikke? Altså sådan, på den måde ungt, ikke? At vi har så stærke og effektive præparater, som vi har tilgængeligt nu. Altså, jeg læste også tegneserier og så på de der kroppe, ikke? Som jo idealiserede på sådan en helt fuldstændig... Altså, min yndlingssuperhelt, det var jo selvfølgelig Hulken. Wolverine var også deroppe af, men altså... og det er jo også... Det er jo også helt fucked, ikke? Eller også Asterix og Obelix. Altså, der er ingen, der synes, at Asterix og Obelix snyder. Når de drikker trylle. På trods af, at det er helt evident inden for sådan alle af den moral og etik, der præger resten af vores samfund, så det er helt entydigt, at det er sådan nogle gallere, der mobber nogle romere, fordi de har unfair competitive advantage, jeg siger. Altså det moral, så det er helt fucked, ikke? Det er sådan, og Pippi Langstrømpe, altså, som jo helt sikkert også har snydt på en eller anden måde, det fremgår ikke helt hvordan, men hun har helt sikkert også snydt på en eller anden måde, men på en eller anden måde, så har man sådan legitimeret det, fordi det er en del af et andet narrativ. Ikke fuldstændig ulig det, der sker i bodybuilding-miljøet, ikke? Men altså... Hvor det bliver sådan en meget udbredt selvfølgelighed. Ja, ja. Sådan, at man habituerer sig selv til det på en eller anden måde. Jamen, så begyndte jeg at læse... Egentlig så ville jeg bare interesseret i fysiologi, men så begyndte jeg at læse biokemi. Og så dengang, da jeg begyndte at gå rigtig sådan noget...
mikrobiologi og sådan noget, og røvsyklab. Jeg havde været i laboratoriet, så droppede jeg det. Og så fik jeg mulighed for at fedte mig over på humanbiologi, og så fik jeg fedt imod på Bispebjerg at lave en PhD i sådan noget muskelknald derude. Og så har jeg sådan haft sådan et underligt vagabundt liv. Ja. Men jo blandt andet holdt nogle foredrag omkring... Jeg har haft en foredrag, der er Koda Kula, hvor vi snakker om det. Som dem, der har været til det, vil have erfaret, at de første to gange, jeg holdt, det gik jeg en del over tid, og det endte med at tage 4 timer i alt. Det var sat til 3 timer. Okay. Så du har noget på hjertet på den front? Ja, altså jeg synes, det er spændende fysiologisk, og det er spændende kulturelt, og sådan, hvad kan man sige, antropologisk i virkeligheden også, ikke? Altså... Jeg har jo haft noget at gøre med træningsmiljøet. Jeg kender jo rigtig mange folk, der koder sig, og på godt og ondt. Nogle, der er kommet galt et sted med det, og nogle, der har gjort det i lang tid, og der er ikke sket noget ved det. Og så har jeg også haft noget at gøre med, sådan, med den videnskabsmæssige del af det. Så faktisk så sent som i dag, der har jeg siddet og pillet ved et manuskript fra det sidste, jeg lavede, mens jeg var på Nordic Bioscience, som var den sidste forskningsstilling, jeg havde. Sammen med ham, Shalanda Bassin, altså jeg kom til at sammen publicere med ham en artikel om testosteron, altså biomarkører for anaboliske stoffers effekt, i det her tilfælde testosteron. Sammen med ham er Shalanda Bassin, som jo er the VIP of testosterone forskning. Fedt. Så det er meget sjovt. Jeg har snakket telefon med ham nogle gange, han er en vild type. Har det med at være i det miljø. Men det fortæller i hvert fald lidt om sådan din interesse og opstart med, kan vi sige, møde med folk, som tager forskellige præparater. Ja. Mm. Hvis vi skulle bare starte et eller andet sted, kunne vi tage sådan den 101 intro i, hvad er de her forskellige præparater, som folk bruger, altså nogle forskellige eksempler på de mest sådan udbredte ting? Jo. Altså den største gruppe, det er de syntetiske anaboliske steroider. Eller testosteron, som jo er, altså man kan sige, det testosteron, der findes syntetisk, det bliver selvfølgelig brugt rigtig meget nu, og nok også mere, end det gjorde tilbage i 70'erne. Så er der alle de her syntetiske steroider, hvor det er en gruppe af nok noget i retningen af 15-20 forskellige stoffer, som blev opfundet tilbage i 50'erne alle sammen, og som faktisk udgør langt det meste af alt, det steroide brug, eller brug af alt det doping, der, altså langt det meste doping, det er en gruppe af enten af testosteron eller de syntetiske anaboliske steroider, og som har været brugt siden 50'erne engang. Det mest kendte, det er jo nok det her dianabol, som var det første orale steroid, der blev opfundet, og nok stadigvæk er et af de allermest brugte. Der findes det, der hedder DECA, som er sådan det populære navn på noget, den androlon, det kanoat, som er sådan injicerbart, altså til sådan en depotindsprøjtningsstevud, som bodybuilder er rigtig glad for også. Så findes der noget, der for eksempel hedder trenbolon, som ligesom er den helt store stykke onde lede, som man bliver virkelig stærk og hakket og får specielle seksuelle fantasier af. Som er måske derfor, at mange af de memes, der findes, handler om that guy your girlfriend tells you not to worry about, og så er det noget med test plus træn. Ja, altså træn, det er sådan, det er nok det barskeste der, ikke? Og det er også noget, som er blevet ret almindeligt at bruge nu, og det var ikke så almindeligt tilbage i 70'erne. Altså, så det hele taget, altså når man hører om folk fra Arnolds tid og sådan noget, når de brugte steroider, der brugte man mere orals steroider. Det der med at stikke sig, det var ikke helt... Altså det er blevet mere almindeligt nu, og det er der nogle forskellige årsager til. Så det er vel sådan nok de. Der er også danosolol, altså det der, eller det som man vil kalde som Binstrol eller Stromba. Så det har været handelsnavnene. Eller danosolol er navnet på stoffet, og Binstrol og Stromba har været navnet på, som det blev handlet under. Det er også relativt almindeligt stadigvæk. Primobolan. Grundlæggende så gør de alle sammen det samme ting. Der er sådan lidt forskel på, hvor potente de er, og der er lidt forskel på, hvor meget... Der er relativt meget forskel på, hvor meget væske man trækker af dem. Så de her tykke kinder, man måske kender fra meget stærke mænd, det skyldes at noget væskeretention i forbindelse med dem. Og der er, altså lige hvad det angår, der er ret stor forskel. Der er nogen, der faktisk tørrer en lidt ud, som bliver en lille smule dehydreret af. Og der er nogen, man bliver virkelig stor og blød og rund af. Men altså, det er ligesom sådan en skala, og hvor i enden, hvor vi har det groveste, ikke, der finder vi, det er helt klart trenbolon og måske noget, der hedder oxymetalon. Og i den bløde ende er der sådan noget som boldenon, eller
primobolan og sådan noget. Metanolon, anavar, som det kaldes også, i den bløde ende. Ja. Og det er sådan, det er klart, det der fylder mest. Så herinde for de senere år, så er der begyndt at blive almindeligt med prohormoner igen. Så prohormoner, det var noget, der først kom på markedet i, nu kan jeg faktisk ikke, det jeg har det med i mit foredrag, nu kan jeg faktisk ikke huske tallet, om det er slutningen af 90'erne, eller om det er starten af 0'erne. Der fandtes noget, der hed et androstenedion, som blev solgt som kosttilskud i butikker. Og det er så, nu er lovgivningen omkring prohormoner blevet harmoniseret, sådan til de tæller som steroide, så det er lige så ulovligt. Så det, der ligger i et prohormon, i virkeligheden, så er mange af de steroide, der findes der i brug, det er i virkeligheden også prohormoner. Så hvis man bruger testosteron, så som dopingstof, så vil det oftest være, hvor der er sat sådan en fedtsyre på, så den testosteron ester. Så der findes testosteron sypionat, propionat, enantat, undecanoat, altså der findes en masse. Og der skal den fedtsyre skal klippes af, før det bliver brugt. Og hvis det skal gennemgå en modifikation i kroppens stofskifte, så er det per definition et prohormon. Så man kan sige, at den der sondring er sådan lidt kunstig. Men der fandtes nogle prohormoner. Altså prohormoner begyndte at komme frem der i slutningen af 90'erne. Og det var noget sprøjt. Det var ikke, det gjorde ikke. Altså man kunne godt få de samme bivirkninger som at stå ude, men det var ikke særlig potent vævsopbyggende. Sådan en dårlig byttehandel. En rigtig dårlig byttehandel, men nu er der kommet nogen, hvor der er rigtig godt smæk forskel ind i. Noget hedder halodrol og superdrol. De alle sammen, alle de der prohormoner, altså dem man kalder prohormoner, de er orale, det er piller. Men der er så nogle af dem, der er rigtig bittede nu. Og den helt korte historie til dem, som ikke er med på det, hvad er det, man får ud af det så? Jamen altså, det gør det samme som steroider, men man bliver stærkere. Jo, altså også med steroider, så man bliver større, man bliver stærkere. Hvilke positive effekter får folk ud af det? Jamen større muskelmasse, sandsynligvis bedre muskelrestitution, større styrke. Altså der er jo det her mærkelige fænomen, at der er nogen, der steroider, der gør, man bliver stærkere uden at tage på. Og det er jo et fænomen, som der jo aldrig er blevet undersøgt videnskabeligt. Men det gør de. Så hvis man bruger, for eksempel bruger ren testosteron uden sådan en ester på, det er det, der kaldes testosteronsuspension. Hvis man bruger det, så kan man mærke det meget kort tid efter, fordi det kommer ud i blodet. Altså alle dem her, hvor der sidder sådan fedtsyre på, de er jo opløst i olie, og de bliver sprøjtet ind sammen med olien, og så bliver de frigivet fra den her olieperle gradvist over noget tid, så man får den her depoteffekt. Men testosteronsuspension går i blodet direkte. Og der siger folk, at hvis man skyder sig med suspension, så kan man mærke, at man bliver lider, og det bliver sådan mere, får sådan en, sådan lidt mere sådan en fremaddrevet energi på sådan ret kort tid. Ikke? Og der er mange, der siger, at de kan løfte mere, altså inden for timer eller dage med testosteronsuspension. Der findes også et stof, der hedder halotestin, som almindeligvis bliver kaldt halo, som der er mange af de der styrkeatleter, der bruger. Og der siger de, at der kan man godt blive 10% stærkere på en uges tid, uden at tage på. Og hvordan det kan lade sig gøre? Altså selv i trænede løftere, som man skulle tro har optimeret det neurale aspekt af det at løfte, ikke? Der virker det. Og jeg aner ikke hvorfor. Men det må gøre et eller andet ved musklernes biologi, som man ikke helt ved endnu. Altså bare mere velfungerende. Eller gå hurtigere. Eller mere kraftfuldt. Jamen hvordan kan det være mere kraftfuldt? Ikke? Altså er det calcium release? Og altså der kan være alle mulige forklaringer, ikke? Og der er mange mennesker, der beskriver sådan, at det, ens psykologi ændrer sig lidt. Og det kan være på mange forskellige måder. Altså man har historisk skældet mellem det, der kaldes den androgene effekt og den anabole. Og den androgene effekt, det er det, der driver det, som man kalder de sekundære kønskarakteristika. Altså det, der udvikles under puberteten. Sådan noget som liderlighed, for eksempel, det falder også ind under de her, under det at være androgen, ikke? Og der er forskel. Altså, så trenbolon, som absolut er noget af det allermest potente, både hvad angår anabol og androgen, ikke? Altså trend dreams, det er jo en ting, altså, hvor man har virkelig levende, meget specielle drømme med seksuelt indhold ofte, ikke? Okay. Sådan noget, altså bedstemor sex, altså hvad som helst, ikke? Altså det hele tæller. Ja. Og det gør de jo alle sammen i varierende grader bare. Ja, og når du siger her androgen, anabolisk, så er det jo det, som ofte bliver henvist til som AAS, ja, når man læser om det, ja, forskellige steder. Ja. Men så øget muskelmasse, ja, ja, øget styrke, øget fedttab. Ja, det gør det nok også. Altså, ja, det tyder det også på. I en grad, hvor, altså sådan ud fra nogle af spørgsmål, der er kommet på Instagram, de har gået lidt i retning af, jamen, jeg følger en del på Instagram, som tager forskellige præparater, og det ser ud som om, de træner fuldstændig idiotisk. Kan man bare træne med hovedet under armen, når man tager noget? Så man kunne sige, som,
hvor meget giver det at tage de her... Må jeg afslutte det med stofferne? Det. Så vender vi tilbage til, så skal jeg nok tage det der. Altså, fordi det er et godt spørgsmål, og et svært spørgsmål, men jeg har en sjov anekdote om det. Mm. Så der begyndte at komme en type af stoffer, der hedder SARMer, som også er kommet her i starten af 00'erne, der står for selektive androgenreceptormodulatorer. Og langt de fleste af steroiderne, de blev opfundet der tilbage i 50'erne. Og der har været sådan en ny bølge, og det er fordi farmaindustrien, de har gerne ville kunne... Altså der er jo... Farmaindustrien, hvis man kan få i tale sat, altså almindelig muskelsvækkelse i forbindelse med alderdom og sygdom, som en selvstændig sygdom, der skal behandles, så er det noget, man kan tjene virkelig mange penge på. Fordi at så kunne man sige, så på alle folk over 60 år, så skulle de tage medicin indtil de dør. Ikke? Så det kunne de rigtig godt tænke sig. Så der har bare været sådan en ret hardcore indsats for at lave ny vævsopbyggende medicin inden for de sidste 10-20 år. Og det har været i form af de her SARMer. Og noget af intentionen med det der SARMer, det er simpelthen for, at de skal finde på noget nyt, fordi de kan ikke tjene penge på de gamle derude. Og det er også for, grunden til, at de har fundet på det her navn SARM, det er for at undgå nogle af de negative konnotationer, der er forbundet med derude. Men det grundlæggende, så er det stoffer, der tænder androgenreceptormodulatoren. Eller ikke tænder androgenreceptoren fuldstændig som steroider gør. Og der er faktisk nogle af de her SARM'er, der er steroider også. Okay, så er det bare, så nogle af dem er bare anabole steroider. Ja. Og inspirationen til det, det kom egentlig fra noget af det medicin, man har brugt til at behandle kvinder med i forbindelse med menopause og nogle kræftsygdomme. Fordi der har det lykkes at lave nogle SARM'er, altså selektive østrogenreceptormodulatorer, som virker som agonister. Altså, de virker ligesom østrogen i knoglevævet, og det er nice, fordi at kvinder i menopausen, de taber en masse knoglemasse, når de går i menopause. Så hvis man giver dem østrogen, eller en østrogenagonist, noget, der virker som agonist i knoglerne, så gør det, at man ikke mister så meget sin knoglemasse, når man går i overgangsalder. Men hvis man så har det der østrogensignal på brystvævet og på livmorvævet, så øger det og på kredsløbet i øvrigt også, så øger det risikoen for kræftsygdomme i brysterne og i livmoren, og risikoen for blodpropper. Så man kan lave noget, der virker som agonist i knoglerne, og som antagonist, altså modvirker, altså, eller konkurrerer med østrogen om det, altså med, uden at kunne tænde receptoren, så er det nice. Og det kan man faktisk godt. Så det lykkes at lave stoffer, der virker som agonister i nogle væv, og antagonister i andre væv. Og hvis man kunne gøre det samme med androgenreceptoren, noget, der virker som agonist i muskler og knogler, og så virker som antagonist alle andre steder, altså det ville være sådan et drømmescenariet, ikke? Men det er simpelthen ikke lykkes. Det er simpelthen ikke lykkes. Fordelen med det ville være, at man undgik nogle af de bivirkninger, der var forbundet med det. Altså, så man kunne kun få de ønskede muskelvirkninger, ikke, og undgå alt det andet. Men det er simpelthen ikke, det er ikke lykkes. Og man kan se alle de der udviklingsprojekter med, for at få lavet de her lægemidler færdigt, de fejlede alle sammen. Alle sammen. Der er ikke et eneste af dem, der er blevet godkendt til klinisk brug. Ja. Selvom det, altså, de har været nået til fase 3, som jo er det sidste udviklingstrin, før det blev færdigt. Men de findes, altså, og de blev brugt allerede, altså de her SARM'er, de blev brugt som dopingstoffer allerede, altså før de var i fase 2 afprøvning. Altså der er nogle meget entreprenante folk i bodybuilding-miljøet, som virkelig har... Nå, det var SARM'er. Så er det med peptidhormonerne, ikke? At man begyndte jo at bruge væksthormon og insulin allerede tilbage i 80'erne, faktisk 70'erne for væksthormons udkommende. Hvor det dengang i starten, det var hypofyseekstrakter, man har suget hypofyserne ud fra lig, og så oprensede det derfra. Nu kan man selvfølgelig lave det transgent. Og der er kommet nogle flere peptidhormoner, som måske ikke har en eller anden vævsopbyggende effekt. Der er kommet det IGF-1, som nok har en vævsopbyggende effekt. Det er lidt svært at sige præcis, hvor stor den er. Der er ikke rigtig lavet noget videnskab på det endnu, og jeg synes, at folks beskrivelser af empirien, eller folks empiriske beskrivelser, det er sådan lidt, der er aldrig nogen, der bruger det for sig selv, så det er altid svært at vide. Altså, de siger, man får helt hjernet et pump af at bruge IGF, for eksempel, ja. Det får man, men, og det kunne godt tyde på, at det gør et eller andet. Og så er der jo et hav af alle mulige mærkelige stoffer, som måske ikke gør noget. Og som ofte bliver brugt i en god blanding. Og det hele bliver altid brugt i en blanding, ikke? Ja. Så ja, det var det. Så vender vi tilbage til med, hvor meget det virker, og man kan tillade sig at træne som en idiot, ikke? Fordi der er jo lavet, altså, det var jo sådan, at indtil 96, der var der aldrig nogen, der var ikke nogen, der rigtig havde lavet forskning, hvor de har kigget på, hvad sker der, hvis man giver suprafysiologiske doser af testosteron. Altså mere, end man har naturligt. Mere, end man har selv, ja, ikke? Det var der ikke nogen, der havde undersøgt. Så der var formelt set ikke rigtig noget evidens for, at høje doser af androgener eller AS, at det gjorde noget for alvor. Så man kunne sagtens finde videnskabelige artikler fra før det, og faktisk også lige et par år efter, indtil folk de opdagede det, ikke? Hvor folk skrev, at det der som bodybuilder påstod om anabolisk steroider, at det bare ikke passer. Jamen, det, okay. Altså, det gør ikke noget særligt. Det gør ikke noget særligt. Ja, det kan man faktisk finde, ikke? Okay. Det er sådan lidt... og så var der så ham, den indisk-britisk læge,
Shalanda Bassin, som lavede sådan et forsøg, hvor de ligesom randomiserede folk til enten at få træning eller ikke træning, og testosteron eller ikke testosteron, i en suprafysiologisk dose. Nu kan jeg ikke huske, om det var 3 eller 600 mg. Jeg tror, det var 600 mg per uge. Ja. Og der kan man så se, at dem, der trænede, fik større buler. Dem, der trænede og fik testosteron, de fik endnu større buler. Og dem, der fik testosteron og ikke trænede, fik også større buler. Sådan så, at, det ser ud til, at androgener kan selvstændigt drive muskelmassen uden et træningsstimulus. Så bliver det ofte fremført som en kritik, og det er en legitim kritik, at en del af det her, det er væske. Fordi at når man, der sker det med testosteron, at når man tager testosteron, så konverteres noget af det til østrogen, fordi at det er sådan en koblet ligevægt. Vi har et system, et hormon, eller et enzym, der hedder aromatase, der konverterer det, og det er sådan en koblet ligevægt. Hvis man øger mængden af den ene, så øger man også mængden af den anden. Og noget af det, der primært driver væskeophobning, det er høje østrogenniveauer. Ja, så man tager testosteron i suprafysiologiske mængder, så begynder de der kender at komme. Ikke? Så noget af det er nok væske. Men jeg vil bestemt stadigvæk mene, at der er mere af det, der er ægte muskelprotein, end der er væske. Og det er faktisk, i virkeligheden, så er det bare rigtig, rigtig svært at måle mængden af muskelprotein. Det er virkelig, virkelig. Altså sådan, det er jo det forskningsfelt, der kaldes antropometri, ikke? Altså måling af kroppen. Fordi langt de fleste værktøjer til at måle sådan noget kropssammensætning, de måler i virkeligheden muskelvolumen. Og så omregner man det til fedtprocent, bruger nogle antagelser om kropsdensitet, som sandsynligvis ikke passer i folk, der har meget store muskler. Men hvis vi taler tendensen, kunne man sige, så er det jo nok stadig tankevækkende for mange i et træningsmiljø, hvor det jo nogle gange hedder sig, at stivider giver det sidste lille finishing touch. At det er den sidste lille bitte forskel. Ja, altså, at det er bare løgn. Og det er jo løgn, ikke? Ja. Altså ligesom at sige, det tyder på, at tendensen er, at hvis du styrketræner rent, kontra hvis du ikke styrketræner, men får 600 mg test. Som jo ikke engang er en høj dose. Præcis. Så vil du faktisk få bedre resultater, hvad angår muskelmasse og fedttab, så vidt jeg husker. Men ikke styrke. Af ikke at styrketræne på i den mængde. I hvert fald, Men altså, de lavede jo et studie, hvor de gav 600 mg testosteron i 20 uger. Ja. Hvor de faktisk først slog egenproduktionen helt ihjel. Så nosserne var stendøde, for sådan at folk startede på det samme niveau, og så supplerede de dem der 600 mg. Og der uden træning, og der fik de jo, tog de jo sådan noget 6-8 kilo muskler på, og tabte en 2-4 kilo fedt, ikke? Uden træning. Ja. Og igen, noget af det er sikkert væske bevares. Selvfølgelig. Men mere bare i forståelsen af, at det er nogle meget potente stoffer. Ikke? Altså, men selvfølgelig så har det jo, altså hvis nu man begyndte bare at tage et gram testosteron om ugen, og bare gøre det fast, så vil det jo dalre af på et eller andet. Altså, man vil ikke bare blive med at tage muskler på, det vil jo stoppe på et eller andet tidspunkt. Ikke? Og på den måde, der er det jo ikke så forskelligt fra træning, at når man træner, så går det også langsommere på et eller andet tidspunkt. Hvis man så fjerner det stimulus, så forsvinder musklerne også. Hvis man stopper med at træne, så falder musklerne fra træning jo også af igen. Og på den måde, der er hormonerne jo ikke anderledes. Nej, fordi det kunne være et andet relevant spørgsmål, ikke? Altså sådan, hvor meget beholder man så? Ja, og det er jo, altså det ser ud til, at for eksempel, man har flere satellitceller bagefter, og som jo man regner med er en, hvad kan man sige, en markør for, hvor lidt musklerne har ved enten at holde størrelse eller blive større, ikke? Altså, men man taber, altså rent empirisk, hvis man, jeg har jo set mange folk tage en kur, og de der folk, der tager en enkelt kur, jo, så tager de måske 10 kilo på, mens de er på. Hvis man så kigger på dem igen et år efter, så er det hele væk. Det er det altså. Det kan, godt være, at det bliver siddende 1 eller 2 kilo eller sådan noget. Ikke? Men altså, vil de have en andre fordel? Altså, vil de have lettere ved at tage muskelmasse på, når de så træner videre rent? Det vil de nok lidt. Altså, det er jo ikke undersøgt helt konkret. Altså, jeg tænker, nogle af de ting, som måske har været med til, at Vader for eksempel er gået fra 2 til 4 års karantæne, og nogle af de her forskellige, om ikke andet, tanker omkring, at den fordel, man får af at bruge steroider, vil være en fordel, man tager med sig videre. Det er det nok. Altså, men man er ikke på der ikke hvilke for... parametre, og hvad siger forskningen osv.? Altså, man har lavet sådan et... man har lavet sådan et forsøg, hvor man har... nu skal jeg se, om jeg husker det rigtigt. Man har lavet sådan et forsøg, hvor man har... det er jo svært at få forsøgsdyr til at træne. Så en af de modeller, man bruger, det er sådan noget ablation-induced hypertrophy, hvor man skærer den ene lægmuskel over på rotter, og så får de sådan noget kompensatorisk muskelvækst i den anden læg. Altså, man har to lægmuskler, der ligger inde under hinanden, ikke?
så man får, altså de kan stadig godt gå, de kan faktisk fungere ret normalt, ikke? Men så tager den anden muskel bare over, så ser man noget muskelvækst, fordi det er sådan en måde at få dem til at træne på. Og der har man haft lavet sådan et forsøg, hvor man har haft nogle rotter, man har krudtet op, og så man med testosteron, og så man fjernet testosteron igen, ventet på, at de vendte tilbage til deres normale størrelse. Så har man taget halvdelen af dem, og så lavet sådan en ablation på dem, hvor man skåret halvdelen af lægmusklen derover. Og der kan man så se, at dem, der, altså dem, der får den her ablation muskelvækst, at det går hurtigere for dem, end dem, der ikke, altså, de har så gjort med uden testosteron, ja. Altså, så dem, der ikke har fået testosteron før, de vokser ikke lige så hurtigt, som dem, der har fået det før. Altså sådan, det er jo svært at lave menneskeforsøg med det der. Ja. Jeg tænker altså, bare i forhold til nogle af de ting, man også siger i forhold til, eller i hvert fald som jeg synes, jeg har forstået i forhold til okklusionstræning med satellitceller og så videre, i at selv men træning gør jo også. Jo. Men det er jo så mere et respons af træningen og ikke af stofferne. Jo, men spørgsmålet er, jeg er ikke sikker på, at muskelvækst fra det ude nødvendigvis er så forskellig fra træning. Nej. Fordi hvis du har store muskler, så er man på flere satellitceller. Spørgsmålet er, om det gør en forskel, hvad der har gjort det til at starte med. Ja, når du så senere træner det igen. Ja, altså måske det er bare en konsekvens af den størrelse, de har haft. Det er jo ikke til at vide. Altså hvad er det, der skaber det? Så det er, hvad kan man sige, det er indiskutabelt, at træning udgør et stimulus, der kan give større muskler. Det er også indiskutabelt, at androgener eller vævsopbyggende stoffer kan være selvstændig være sådan en stimulus. Ikke? Spørgsmålet er så, hvad interaktionen er. Mm. Gør androgenerne, at træningen virker bedre? Fordi det er jo et interessant spørgsmål, om det gør det. Ikke? Og man kan jo ikke bare, altså i fysiologiske systemer, jo længere de skal skubbes væk fra ligevægt, jo større modstand er der. Ikke? Så i det der studie med plus minus træning, plus minus krudt, der så man, at det var cirka additivt. Men det kan man ikke rigtig bruge til noget, fordi igen, jo større musklerne bliver, jo større modstand, altså er der mod at ændre sig mere. Så hen over længere sigt, så ville det måske have set anderledes. Ja, altså man kan ikke bruge det forsøg til at sige, om der er en interaktionseffekt eller ej. Ikke? Og det tror jeg nu egentlig nok, der er. Jeg tror faktisk på, at det får træning til at virke bedre. Men det er bare svært at dokumentere videnskabeligt. Ikke? Gør steroiderne, at træningen, der normalt ikke virker. Og det er jo et interessant spørgsmål. Og anekdoten, jeg har, det er sådan en case study på sådan en italiensk bodybuilder, tror jeg nok, det var, som er kommet til lægen med sådan en vækst på den ene side af hovedet, altså på ansigtet her. Og historien, den var så, at det her case study, der er så beskrevet, at det var en muskuløs mand, og han fortæller, at han er på steroider. Han har haft en dårlig tand i den ene side, så han er tykket i den anden side, og han har sådan en tyggegummi hele tiden. Mm. Og den der vækst, han havde på sit hoved, det var simpelthen, fordi hans kæbemuskel i den ene side var blevet større. Okay, shit. Og det var faktisk meget sjovt, fordi man kan sige, at det at gå og tykke tyggegummi, selvom man tykker meget tyggegummi, det er normalt ikke noget, som man får udtalt muskelvækst i ansigtet af. For lav stimulus. Ja. Og det har det så ikke været i det tilfælde. Altså, det er selvfølgelig et case study. Ja, men muligvis kunne man teoretisere fra. Det kunne faktisk godt indikere, at det, at der er androgener i systemet, gør, at et stimulus, der normalt ikke er tilstrækkeligt, bliver tilstrækkeligt. Men ellers kan jeg også, altså med hensyn til det med udviklingen over tid, en af de ting, altså dengang, jeg overvejede selvfølgelig også at tage krudt dengang, jeg var der teenager, altså jeg havde en forestilling, at man kan blive stor. Mm. Men folk, der er sådan, der er store og ligner nogen, der er på krudt, det kan man ikke holde ved lige. Altså hvis man skal lige... Uden at tage krudt. Nej, inden skal man være på hele tiden, eller så skal man toppe op en gang imellem. Ikke? Man kan ikke bare tage noget et par gange, og nu har man en ny størrelse, man, ligesom man er på. Så hvis man gerne vil ligne det der, ikke? Hvis man gerne vil ligne sådan en vild Randers-type, så kræver det, at man fucking er på hele tiden, eller at man topper op løbende. Og det skal man bare indstille sig på, at det er sådan, det er. Og det tror jeg, den der erkendelse, den er der rigtig mange, der ikke har. Altså jeg kan ligesom, tanken om, jeg kan bygge mig op til et vist niveau, og så kan jeg bare vedholde det, uden at bruge nogle præparater. Ja, og det, sådan er det altså bare, det er det ikke. Nej. Vi kunne prøve at besvare en lille smule mere konkret, måske i forhold til det her med interaktionen imellem det, man tager, og hvordan man træner. Altså, som jeg nævnte kort, det her spørgsmål om, at en, som synes, han så mange på Instagram, som var meget store, men som trænede rigtig dårligt, og måske meget få basisøvelser, og meget, langt væk fra, hvad man måske typisk vil anbefale af styrketræning. Ja. Kan man tillade sig at træne med hovedet op i røven, når man krutter sig? Altså, det er jo ikke for at tage... Der findes jo folk, der krutter sig, der træner hårdt og fornuftigt også. Mm. Altså, det skal lige med. Helt klart. Men jeg tror, man kan slippe afsted med noget gennem... Altså, jeg tror, hvis man enten ikke ved bedre, eller måske er doven anlagt,
så er det bestemt min oplevelse, at man kan slippe afsted med noget dummere træning, og det stadigvæk virker fint. Man skal også huske på, at hvis man tager sådan relativt meget krudt, så påvirker det også, hvordan kroppen føles. Altså hvis du har meget, hvis man har højt blodtryk, og man har meget tryk i hovedet, og man måske bliver hurtigere forpustet og sådan noget, ikke? Så det der med at skulle lave fucking 10 sæt squat i træk, det er bare en væsentlig mere nederen oplevelse. Altså det kan også være et problem, at man får rigtig meget pump. Altså jeg kender eksempler på folk, der simpelthen, når de har været på, de har fået så meget pump i musklerne, de har svært ved at gennemføre særlig meget træning. Og der kan man sige, at hvis man har den der, altså hvis systemet sådan kører ekstremt hårdt, så kan jeg godt forestille mig, at en træning, hvor der er flere isolationsøvelser, den på en eller anden måde lettere at komme igennem. Mm. Altså, det er den ene, altså at det føles mindre ubehageligt. Altså, eller i hvert fald, det går, at det føles ubehageligt i musklerne, men det der altså med, hvordan det føles i hele kroppen, det er anderledes. Ikke? Og det kan jeg egentlig godt forstå. Men jeg er ikke sikker på, at det er det bedste. Ikke? Så skal man huske på, at der er en kulturting omkring fitness og bodybuilding, ikke? Hvor man dyrker den der... man forherliger jo på en eller anden måde subjektet ekstremt meget. Mm. Det handler meget om, hvordan det føles, det handler om oplevelsen, og hvordan det sådan skal være, det er inde i musklen og sådan nogle ting. Og den der forbigående smerte, ikke? Som man har. Og det er sådan, og man lutrer sin sjæl i... Altså sådan, og det er jo en ting, man dyrker i bodybuilding-kulturen, ikke? Og man synes bare, det er mega hardcore og mega sejt. Jeg ved godt, at sådan en rigtig hjernedød helkropstræning, den er meget mere ubehagelig. Altså, smerte i musklerne, det går over. Men det der med, hvor man bare har lyst til at knække sig, og det hele, det synes jeg i virkeligheden er ekstremt meget mere ubehageligt. Men det er jo sådan et dogme, der er omkring det der bodybuilding-træning. Altså, der er jo enormt mange måder. Hvis nu man kigger på de der Generation Iron-videoer og sådan noget, de der helt vilde bodybuildere træner jo på sygt forskellige måder. Ja, meget. Altså, hvis det virkelig... Altså, nu der er meget tale om mind-muscle connection, for eksempel. Hvis det virkelig var så fucking afgørende at have mind-muscle connection, hvordan, altså, nu synes jeg, Ronnie Coleman, for eksempel, han virker ikke i udpræget grad som en, der har trænet med særlig stor mind-muscle connection, eller Branch Warren, eller... Altså, hvis det virkelig var en afgørende faktor, så er der lidt for mange, der er sluppet igennem uden det der, ikke? Så der er mange af sådan nogle... Hvad kan man sige, nogle kulturelle constructs omkring træning i det der miljø, ja, som jeg egentlig tror irrelevante, altså som påvirker den måde at vælge at træne på. Ja. Men jeg tænker mere i hvert fald, når man også både læser internationalt eller snakker nationalt med forskellige coaches, så går det ligesom på en måde meget igen, at de repræsenterer en måde at træne på, som ud fra et videnskabeligt synspunkt virker underlødig, men som sandsynligvis for dem selv har en stor positiv effekt, eller for deres klienter, fordi der er en eller anden form for involvering af ulovlige præparater. Er mit indtryk i hvert fald. Ja, så langt vil jeg ikke nødvendigvis strække den. Altså, det virker at tage ned og træne hårdt. Helt klart. Altså, og det er jo indiskutabelt, ikke? Så kan man sige, hvor god form skal man være? Hvor langt skal man, før det begynder at gøre en forskel, det der, ikke? Jeg har jo sådan lidt en kæphest med det der med træningsfrekvens, som vi snakkede om sidst, ikke? Mm. Altså det kan godt være svært at træne sine ben ordentligt, hvis man kun træner dem en gang om ugen. Men der kunne det vel også være en forskel i forhold til muskelproteinsyntese og så videre, om du er ren eller ikke ren og så videre, ikke? Jo. Altså der bliver jo praktiseret, jeg har jo fuldstændig enig betragtning om, at der er rigtig mange, der praktiserer noget træning, som jeg tænker, det vil en natty ikke slippe særlig godt, og ikke slippe lige så godt afsted med. Altså, men jeg tror, der er mange forklaringer på det. Helt klart. Altså, og så er der jo individuelle forskelle. Jeg kan også komme på et par stykker, som jeg PFR'et har kendt, som har, ved jeg, krudtet sig i nogle anstændige mængder, men som altså nærmest ikke har fået nogen resultater ud af det. Altså, ja. Hvor jeg tænker, en god træner vil med dem sandsynligvis kunne have lavet bedre resultater. Jo. Ikke? Så selvfølgelig er der forskel. Men der er jo responder kontinuum, ligesom der er med træning. Og det er jo ikke nødvendigvis overlappende. Altså man kan godt forestille sig nogen, altså det er jo ikke fuldstændig umuligt at forestille sig nogen, der måske tilfældigvis responderer vildt godt på kort, men responderer dårligt på træning, eller vice versa. Ja. Lad os prøve at dykke lidt mere ned i, hvem der egentlig bruger doping. Og som en indgangsvinkel til det, så jeg op fra Aarhus Universitet, Aske Christiansen og hans gruppe, havde lavet en typologi. Typologi omkring blandt andet fire typer, havde de inddelt i af, hvem der bruger forskellige steroider, ja. Og havde inddelt det ud fra, som vi talte om,
risiko på den ene front, så kunne vi kalde det optimering på den anden, de kalder det effektivitet. Og det, de fire typer var YOLO, You Only Live Once, atlet, velvære og ekspert. Måske du vil dykke ned i... Altså det er jo baseret på, at de har lavet sådan kvalitative spørgeskemaundersøgelser fra en masse brugere, og så har de prøvet at finde ud af, hvad for nogle, om der var nogle mønstre, der sådan gik igen. Ikke? Ja, så vil de plotte dem ind igen på det her sådan i sådan et koordinatsystem, hvor man så på den ene akse har risikovillighed, og på den anden har man det, lad os kalde det optimering. Ikke? Hvor meget man går ud i at, ligesom at gå op i at gøre det på den rigtige måde. Ikke? Ja. Og den der YOLO-type, jeg tror, den er omtalt som kamikaze-typen i den artikel, de har lavet om. Ikke? Det er jo dem, der bare skal have det vildt og voldsomt, og det går, og det skal bare være nu. Ikke? Og det er så det, er Sune Larsen. Det kan man godt sige. Ja. Så de har høj risiko og lav optimering. Ja. Og det vil sikkert også være dem, der scorer højst på kropsdysmorfi og har sådan afhængighedspræget mønstre. Og sikkert være dem, der er allerhårdest ramt på sådan noget... Man ved jo, der er en social slagside i at bruge det ude, og man ved, at der er en social slagside i... Altså, der er nogen, der kan... Ligesom det er med alle stoffer, så er der nogen, der kan bruge dem uden at blive afhængige, og så er der nogen, der bliver afhængige. Og det her fænomen med afhængigheden, eller i hvert fald afhængigheden af en krop, der kun kan vedligeholdes med det, bliver nok også mere udtalt for den i det her segment, ikke? Ja, og de er jo helt sikkert derude. Det er nok også dem, der brænder lidt hurtigt ud, eller dør af det, eller kommer galt afsted på den ene eller den anden som måde. Nogle af de dødsfald, vi har hørt i løbet af de sidste par år for nogle sådan internationale store navn i hvert fald, ikke? Men som også tydeligvis har brugt store mængder. Ja, og atleten, det vil selvfølgelig være bodybuilder-atleter, ikke? Altså hvis man skal stille op i en af de tungere klasser i bodybuilding, så er det bare et grundvilkår, at man krutter sig relativt hårdt. Men dem, som jeg har snakket med, som gør det, det virker jo også som om, at de har sådan lidt mere altså de er mere reflekteret omkring det, end dem, der bare fyrer. Altså de har rent faktisk gjort sådan nogle tanker omkring, hvor stor en risiko man er villig til at løbe, hvordan prøver man på at reducere skadesvirkningen, og sådan, og skal man stoppe på et tidspunkt, altså, eller hvad skal der til, for man stopper? Så i inddelingen vil de have høj risiko, men også en høj grad af optimering. Så de har gjort noget for at prøve at lære noget. Det er en mere kalkuleret risiko, ikke, man tager. Fordi man kan sige, hvis man skal stille op i bodybuilding og veje 110, 120, 130 kilo hakket, det kan bare ikke lade sig gøre, uden man får noget hjælp. Altså. Og det er jo sådan et ræs, ikke? Altså hvor man gør alt for at skubbe flere og flere kilo på kroppen. Ikke? Og det, så bliver det den risiko, altså kalkyle, man laver. Det er en del af gamet. Ja. Så har vi velvære... Men det er også dem, de går ikke sådan op i at optimere, de skal bare lige prøve det lidt, ikke? Men ikke så meget, det bliver farligt. Lav optimering, lav risiko, fordi det så også går i en mindre mængde. Ja, og så er der sådan en eksperttypen, ikke, som går meget ud og optimerer det, og ikke har en særlig høj risikovillighed. Altså, jeg tror, det er sådan noget mikrodosering og sådan, eller hvordan? Altså spørgsmålet er om hele den der HRT-ting, om den passer ind i det samme kontinuum. Fordi der mange af dem, der får HRT, de har aldrig været i rigtig for alvor i berøring med hele det der træningsmiljø omkring det. Men det kunne og HRT det, bare lige for det. Hormonerstatningsterapi, eller det er altså ikke erstatningsterapi. I virkeligheden så er det hormonsuppleringsterapi. Ja. Eller hormonsupplering. Jeg ved ikke, om det er terapeutisk. Det kunne man jo tage som en af de liste. Men hvis vi tager de fire typer der, hvad kendetegner ellers ligesom sådan det her med, det var noget med, det er meget mænd? Ja, altså Antidoping Danmark... Jeg har arbejdet for Antidoping Danmark i øvrigt i en årrække, hvor jeg har hjulpet dem med sådan noget, jeg er konsulent for dem med sådan noget motionsdoping noget. Jeg kender dem derude rigtig fint. De siger, at de oplever flere og flere kvinder, og det er nok en konsekvens af hele det her bikini-fitness-miljø. Ja. Og der er fandme også dukket mange kvinder med de her lidt mørke stemmer op på scenen. Altså, puha, det er bare ikke fedt. Altså, Hvor udbredt er det i fitness bodybuilding miljøet herhjemme, tror du? Altså, det er sgu et godt spørgsmål. Altså, man kan sige, en tanke. Dansk Bodybuilding og Fitnessforbund, de er jo faktisk begyndt at rydde op i det ret hårdt. Nu er der jo været en masse ballade omkring bodybuilding, omkring forbundet i Danmark, hvor der er kommet noget ind, der hedder... Nå, det kan jeg ikke huske. Der er kommet et nyt stævne, der hedder Iron Rebel, som det er et andet forbund, der er NPC, der står bag. Og den dommerkriterierne inden for IFBB,
som jo er dem, som Dansk Bodybuilding og Fitnessforbund læner sig op af. Der er kommet sådan nogle regler for, at man skal bortdømmes, hvis man har synlige gyno, synlige injektionsmærker, en hævet mave. Som tegn på organerne kan være. Ja, og i virkeligheden så er det jo snart. Måske. Ikke, i virkeligheden så er det ikke sådan vildt veldokumenteret, at der er sådan en sammenhæng. Men så amerikanerne kalder det meget GH godt, ikke? Growth hormone. Jo, det ved men jeg ikke. Men spørgsmålet er, om det så er sådan, det forholder sig. Ja, altså fordi stik ud og gør det også, og alt hvad man får større buler af, får man også større mavebuler af. Sjovt nok. Ja. Og det har den konsekvens, at alle dem, der ser vilde ud, altså dem, der ligner sådan i anførselstegn rigtige bodybuildere, de bliver faktisk bortdømt i Dansk Bodybuilding og Fitnessforbund nu. Så det er jo et tegn på, at man tager nogle skridt mod, at det faktisk, at bodybuilding skal være noget andet. Ja, noget mindre. Mindre ekstremt, ikke? Ja. Altså, jeg var ude og se det Dansk DM i bodybuilding her sidste gang, altså hvor hver eneste gang, stort set, lige så snart det var over 80 kilo bodybuilding, jeg gættede forkert hver eneste gang, fordi jeg har været vant til at se, hvordan ligesom bodybuilder skulle se ud. De blev simpelthen bortdømt på stribe. Okay. Men det har jo så den konsekvens, at stiller de op over Iron Rebel i stedet for, ikke? Og så er det ligesom det samme, som det var før. Ja. Det var en lang afstikker. Hvad fanden var det, det kom fra? Vi kom fra, ligesom, hvor udbredt er det egentlig? Ja, ja. Taler, ligesom, men altså, man kan sige, hvis... Altså, nå jo, men det der, det gør jo nok, at det skaber for et større rum for, at man kan stille op som nattegæng. Ja. Men det har jo nok været... Det er jo nok sådan, altså, hvad kan man sige, athletic fitness, der tror jeg da. De fleste nok er nattegæng, det ved jeg ikke. 50% nok er nattegæng. Altså, der er i hvert fald mange. Det er på ingen måde nødvendigt for at være med, ikke? Og det er jo fordi uindvidede vel, fordi det i højere grad også handler om, at man skal præstere i nogle øvelser, og man skal have mere konditionspræget element med, og mindre muskelmasse. Ja, men altså, hvis man går i classic bodybuilding, altså eller allerede i mens fysik og classic bodybuilding, der tror jeg, de fleste er på noget. Ja. Måske ikke mens fysik. Altså, men i classic, fra classic bodybuilding op, der er det de fleste, der er på noget. Det er absolut min... Bikini fitness? Jamen det er jo så det er svært at vide. Der er mange, der er på noget. Jeg tror, jeg ved ikke, om det er over halvdelen eller under halvdelen, men der er mange, der er på noget. Altså, fuck man, jeg har gået rundt ude på det der... Det er jo hele pakket ind i plastik, så folk ikke smitter af deromme bagved, ikke? Altså, alle de der dybe stemmer, alle de der dybe kvindestemmer, det er fandme uhyggeligt. Ja. Det er jeg ikke fan af. Mm. Altså, folk... Altså, jeg har ikke noget mod, det skal jo det siges. Jeg har ikke noget mod folk, de må drikke sig ihjel, de må ryge sig ihjel, de må gøre, hvad fanden de har lyst til, ikke? Så længe man bare går ind i det med åbne øjne og ved, hvad der sker, ikke? De der helt unge piger, som synes, at de skal stille op i bikini fitness, og de i hvert fald lige skal have noget anavar og noget glenbuterol og noget opskiftehormon for at komme i form. Jeg er ikke sikker på, at de går ind i det med åbne øjne og ved, hvad, de, altså, hvad det er, hvad der altså, sker. Altså, det er de selv finder på ofte. Altså, jeg har haft et par stykker, som har været hos en træner og gerne ville stille op. Ja. Og så har de bare fået at vide, at så skal du tage det her. Altså, der taler vi piger i 18-22 år, som ingen træningserfaring har. Ja, og nogle af dem har måske en ret skrøbelig kropslighed og kropsforståelse til at starte med, ikke? Og det er fandme ikke. Det er bare ikke i år. Altså, der er nogle af de der bodybuilding coaches, de skulle fandme til at grow sig et pære og... Altså, det er bare ikke i orden. Så vigtigt er det ikke at få have atleter, der vinder en konkurrence, hvis det til gengæld skal have kroniske bivirkninger. Altså, fordi den der dybe stemme, den forsvinder. Den der store klit og den dybe stemme, ikke? Det bliver der bare. That shit sticks around. Den store klit kan have nogle fordele, du har. Det er ikke sådan. Men den dybe stemme, det er ikke, altså bare... Det er sådan et præferencespørgsmål. Ja. Og altså, sådan noget ansigtskontur ændrer sig jo også. Og man kan også se hårgrænsen, ikke? Den lige så stille kravler opad for mange af dem. Mm. Og det, hvis nu dem der gjorde det, det var kvinder i slutningen af 20'erne. Og det gælder jo i øvrigt, så det gælder det samme for mændene, ikke? Altså man kan sige, at kvinderne, hvad de der bivirkninger angår, ikke, de betaler bare en større pris. Fordi det der rent kosmetisk er noget, det kan man sgu ikke løbe fra. Altså, er det, i hvert fald når vi taler anaboliske stivhed, ikke? Altså fordi så bliver det vel en mandsliggørelse, kan man sige. Og det er kronisk, det er permanent. That shit sticks around. Altså det er... Men hvis nu det var nogen, man stolede på, var voksne mennesker, så kunne jeg have det bedre med det, ikke? Men det, den der måde, som det foregår på rigtig mange vedkommende nu, det er simpelthen så klamt. Altså det du i virkeligheden siger, sådan som jeg forstår, det er noget med at tage et oplyst valg. Og det er ikke det, der foregår. Det er overhovedet ikke det, der foregår. Jeg fik for eksempel et par på Instagram, der jeg lagde op i går med spørgsmål. Nogle folk, som skrev, at de jo havde fået videre af deres coach, at de skulle tage til træ for at tabe sig, og de skulle tage anavar, når de skulle bygge op, de skulle alle de her forskellige ting. Ja. Det skaber jo i hvert fald ikke en indsigt i,
både risiko, men også at man jo godt kan få resultater uden at tage forskellige præparater. Altså ja, i sin træning. Altså det kommer til at spille ind i hele den her før og efter billede ting også, ikke? Altså man laver bare nogle, man kan bare lave nogle væsentligt federe før og efter billeder, ja, hvis man lige får nogle bolcher med, ikke? Og så kan man jo med ro i maven sige, at man ikke har brugt Photoshop. Ja. Man har bare brugt krudt i stedet. Krudt i shop. Ja. Krudt-shop, ja. Kan man se det på folk, når de krutter sig? Det er jo sådan altid et sandsynlighedsgame, fordi der er altid folk, der er vildere end andre. Der er altid nogle folk, der bare ser helt vildt ud, uden at tage noget. Og der findes nogle folk, altså, som ville skulle tage noget helt hjernedødt, og træne helt hjernedødt i helt vildt lang tid, for at man kunne have en krop, der ser entydigt krudtet ud. Så det er jo altid et sandsynlighedsgame. Og hvad kunne være noget, som taler i de forskellige retninger i forhold til sandsynlighed? Og men sådan, hvis folk, der både har en lav fedtprocent, og sådan, altså, som regel, når mennesker taber sig for en lav fedtprocent, så kommer musklerne til at se flade ud. Men det der med sådan at have muskler, der popper, altså hvor der sådan er bule, altså hvor det ligner fucking bistik, ikke? Selvom man har en lav fedtprocent. Altså hvis man prøver at røre ved folk, der er på krudt, deres muskler bliver også hårde på sådan en spøjs måde. Det lyder en lille smule homoerotisk. Ja. Det gør man jo. Ja, det gør man jo. Nej, men musklerne bliver hårde. Ja. Og altså, der er simpelthen mere tryk i dem. Og det gør sådan, at de strider mere ud. Så de får det der bistiks-agtige look, ikke? Og det der med at have hårde muskler, der buler, selvom man har en lav fedtprocent. Det, altså der findes sikkert nogen, der har gener, der gør, at det er sådan. Men det er nok sådan den største. Det kunne være markør. Jeg plejer også nogle gange at have tanken med, at og hvis du samtidig kan bibevare en meget høj styrke, ja, altså folk som... Men hvis du har muskler, der er trygge i, så er man jo også... Altså... Lige præcis, men det kan også være en faktor, ligesom at tænke med, hvis en person taber 15-20 kilo, men kan bibevare deres styrke, og have lav fedtprocent, og have det her tryk i musklen, så er det i hvert fald en markør, som godt kunne være mistænkeliggørende. Ikke? Altså det, ja, man ser i hvert fald så meget kendetegnende for nogle af de her, i hvert fald claimet mere naturlige fitness- og bodybuilding-forbund, det er jo, at når atleterne går på diæt, så bliver de meget svagere. Ja. Også mere flade selvfølgelig, ikke? men der, man kan bare ikke bibevare alle de forskellige. Og de ser også ud som, at altså, folk, der ikke får krudt, de lider også mere på diæt, hvis jeg bor på at stå. Meget. Altså når man kan bare... Når man sidder og ser som bodybuilding konkurrencer, så kan man se, at der er nogen, der ser glade ud. Og det er typisk, altså hvis man sådan kunne måle graden af smil på dem, der har sådan fysikker, der popper meget, ja, altså så vil jeg næsten, altså jeg vil næsten ved med, at dem der er krudtet, at de bliver mindre stresset af en diæt, fordi at... Den har jo også været noget kortere, sandsynligvis. Ja, så kan det gå på, at deres krop er stresset på nogle andre parametre og sådan noget, det er ikke sådan. Altså alt sådan noget med gyno, altså for brystknuder. Problemet er jo, det er sådan noget, det har 10-15% naturligt. Mm. Og alt det der med akne og dårlig hud. Det er jo sådan noget, som for, eller nakkemuskulaturen, kan jeg huske også i nogle perioder, har været meget fokus på. Ikke? Og men det gør jo mere for overkropsmusklerne end for underkropsmusklerne. Men ligesom i en periode, synes jeg også nogle gange, det blev til, hvis folk havde en veltrænet nakke, så måtte de være på krudt. Og det ville jeg jo også lidt at sige på den måde. Ikke? Men noget og så man udsving selvfølgelig. Ikke? Helt klart. Udsving, og så er de der hurtige udsving. Fordi man kan se nogle af de der Instagram, nogen, ikke? Men der kan man jo genkende, altså når det, så er de ved at tage et fotoshoot, så kan man se, at det her billede, jamen, det kan jeg genkende, det fra et fotoshoot, der er blevet postet noget fra den samme setting for 6 måneder siden. Ikke? Ja. Så det der med efter meget lange pauser mellem der, hvor billederne kommer fra, ikke? Så kunne det godt tyde på, at det er fordi, at det mellem de der billeder bliver taget, at de ikke er helt lige så vilde. Ja. Så folk, der har store udsving, altså fordi, altså almindelige mennesker, man kan sige, kan med træningspauser, kan jo godt have udsving på en 10-20%, ikke? Men altså, hvis man er på eller ikke er på, så giver det ofte udsving, der er større end det, og på kortere tid, selvom de træner hele tiden, ikke? Ja. Og det tager i virkeligheden fat i lidt af det der, som kan være det problematiske, fordi det er jo noget, vi ser alle steder, uden måske altid at vide det, ikke? I reklamer fra forskellige firmaer, hvor der er stor muskelmasse og lav fedtprocent, eller mange af de her online coaches, som jo helt åbenlyst bruges til videre, forskellige influencers. Ja. Reality-stjerner, tænker jeg også kunne være en gruppe, som mange ikke er bevidst omkring, at rigtig mange, som deltager i de her forskellige programmer fra Paradise til Robinson osv., de får lige lidt hjælp til at kunne have lavere fedtprocent, have lidt flottere muskler, når de skal være på tv, og samtidig kunne gå i byen og drikke osv., ikke uden at skulle træne alt for hårdt. Lækkert, ja. Hvad tænker du om hele den der, ligesom sådan, hvordan det påvirker folk, når det er svært at se? Jeg synes, det er godt, når de unge mennesker har nogle solide og byggelige hobbyer. Gode forbilleder. Money over bitches. Men det er jo svært, det der. Altså, jeg synes, The Rock er fucking nice.
Ja. The Rock, han er krudtet op til langt op over begge ører. Det bliver han ikke en dårlig person af. Det vil gøre historien omkring det lidt bedre, hvis ikke at man, der var så mange unge mennesker, der troede, at man kunne blive The Rock ved at træne hårdt og spise sundt. Altså, ja, noget gennemsigtighed i hvert fald. Ja, altså det ville være godt. Altså, men altså, det er jo bare sådan en ting, der er derude. Jeg synes, det er virkelig svært at forholde sig til. Ja, fordi det ville være en kæmpe indgriben. For eksempel var en, der spurgte, skal man regulere, om man må bruge dopede modeller i reklamer. Men det er jo lige meget, det kommer ikke til at ske. Så det, ja, det ville jo være svært at regulere også. Altså, ja, sådan, det ville være svært at finde ud af, hvordan skal man så teste? Ja. Hvad nu, hvis de tog noget en gang, og nu tager de ikke noget? Ja. Det ville man jo aldrig kunne. Ja. Men det er jo lidt på samme, altså lidt i gåsøjne på samme måde som photoshoppede modeller. Ja. Det er jo bare en medicinsk photoshop. Ja. Det altså, skaber et vrangbillede af, hvad man kan opnå. Men det findes jo også på, det findes jo på alle mulige måder også. Altså hvis man er på knark, når man er i byen, så har man det bare lige 30-80% billederne, hvis ikke man er på knark. Altså, eller, jeg synes simpelthen, det er ekstremt svært at forholde sig til, fordi at det er jo helt tydeligt, at vi har nogle kontekster, vi gerne vil legitimere det i selv, ikke? Og så er der nogle andre, hvor det, altså, jeg tænker bare, hvis man går og ser en Paradise Hotel, så har man sgu nok større problemer, end om de er på grud eller ej, dem der, ikke? Eller hvis det er rollemodeller for, ja, en, så har man større problemer end det. Jo, men det er jo noget med at forstå de mange forskellige påvirkningskræfter, jo, altså jo, på et ung menneske. Det er jo ikke, fordi man henter al inspiration fra et program. Nej. Men hvis man hele tiden bliver eksponeret for et bestemt billede af, hvordan kroppen ser ud. Ja. Men altså, man, det er, nu, jeg har jo selv børn, altså, som er på sociale medier, altså, og jeg prøver på at tale med dem om det der, og det virker, altså, man kan jo let blive sådan en sur gammel mand, som tænker, det hele det går helvede til, og det gør det måske også, det skal jeg ikke kunne sige, men jeg ved ikke, om det går hurtigere helvede til, end det altid har gjort. Ja. Men man kan hurtigt sådan, du ved, katastrofere over, det er noget forfærdeligt noget af de unge mennesker, hvordan skal det gå, og sådan. Og jeg synes, at når man snakker med dem, så det virker, så de reflekterer faktisk over det. Altså, det gør mine egne børn i hvert fald, og det lyder som om, at dem, de taler med om det, også reflekterer over det. Ja. Og det er jo en god ting. Altså, ja, helt klart. Så jeg tænker, at de skal sgu nok finde ud af det. Og der vil altid være folk, der laver dårlige valg. Selvfølgelig. Altså, for da jeg var 20 år gammel, der kørte man rundt med 100 km i timen på 200 knaller der uden hjelm på ude på ude i Vestjylland. Det vil jeg sige. Det er også et relativt dårligt valg, ikke? Altså, det må man sige. Og det var der nogen, der bare syntes, det var det fedeste i hele verden, og det var bare mega nice for ham med den hurtigste knallert, ikke? Altså den der krejler, der kunne bankes op på, altså sådan. Men selvfølgelig så synes jeg, at alt i mig, altså jeg er jo også sygt kulturfascist på alle mulige måder, ikke? Alt i mig skriger der over, at man forherliger noget, der er sådan så overfladisk og uopbyggeligt og sådan noget, ikke? Men altså, det er jo bare fordi, jeg er en reaktionær gammel mand efterhånden, ikke? Du prøver at dykke en lille smule ned i bagsiden ved dopingen. Du talte en lille smule om nogle af bivirkningerne, det var mest for kvinder før. Kunne du tage et par af sådan de mest udbredte bivirkninger for måske for mænd? Ja. Og noget af det psykiske, altså det, måske kunne ja, men det, vil, det psykiske vil jeg nok i virkeligheden starte med. Fordi når jeg udholder foredrag, så er der altid nogen, der spørger mig, er der ikke en mængde, der er sikker at tage? Og det vil også, hvis jeg kunne se, det kommer som sådan et spørgsmål senere. Ikke? Fordi man gerne vide, hvis man skulle tage noget, jamen så der må være sådan, det er bare en enkelt kur, ikke? Og problemet er en sund dose. Ja, og det er jo sådan, hvis man kigger på de der studier, der er lavet med 600 mg i op til 20 uger, sådan, man kan se deres HDL, det gode kolesterol, det falder lidt, og deres blodtryk stiger en lille smule. Ikke sådan noget, du ved, der er sgu ikke nogen grund til at forvente, at hvis man gør det og stopper, at der sådan skulle være rigtig noget problem, ikke? Så sådan rent ud fra det, så man sige, nå, men en enkelt kur, det er sgu nok sikkert nok, det gør ikke noget. Og det er nok rigtigt nok. Altså, hvis man ryger i 3 måneder, det sker der sgu nok heller ikke det ene store ved. Altså, det tyder på, at det vil faktisk nok ikke være. Altså, sådan, problemet er jo, som der findes en enkelt kur. Fordi al erfaring tyder på, at en ret stor del af dem, der prøver det, de synes bare, at det er fucking bavs at være på juice. Altså, og det, altså, jeg tror næsten ikke, at jeg har stødt på nogen, som ikke bare synes, det var fucking fedt at være på. Og meget svært at være af. Og så skal man til at forholde sig til verden igen bagefter, ikke? Uden at være på. Og der kræver det altså bare nogle store, solide messingnosser at kunne cope med en verden, som der er mega nice, når man er på, og knap så nice, når man er af. Og der er bare nogen, de bliver afhængige af den der, både af det udseende og den følelse, man har af sig selv.
Altså, pikken den strider hele tiden. Man er liderlig. Man kan, du ved, man får en slags opmærksomhed fra nogle kvindemennesker, man ikke fik før, fordi man måske også er mere sådan assertive i sin, den måde, man bærer sig selv på. Og, altså, hvis man tager nok, så kan man godt have det sådan, at når man har skudt den af, når man har knippet, så kan man knippe igen lige bagefter. Altså ligesom da man var 16, eller hvad det nu var, ikke? Altså hvor det hele det bare sådan kørte rundt. Ikke? Det er der nogen, der sætter ret stor pris på. Det kan jeg sådan set ret godt forstå, at det kan have sin charme, det der. Ikke? Og så kan man blive afhængig af det, af den tilstand på en eller anden måde. Ikke? Men det er ikke mere af tilstanden end af stoffet? Ja, altså det er mere sådan en indirekte afhængighed. Så undgå bivirkningen, der kan komme gennem at stoppe, eller nogle af de forskellige fordele, man fik af at tage det, som forsvinder. Ja, altså og det, så kan man sige, så er det jo, at så kan man få et brugsmønster, der bliver afhængighedsbredet. Ikke? Og så bliver den her den snak om en enkelt kurs sikkert, den bliver hurtigt rimelig ligegyldigt. Ikke? Fordi så skal det bare være, så skal det være vildere og mere. Ikke? Ja, så det gode spørgsmål i virkeligheden mere er, findes en kur overhovedet? Altså ja, sådan, og det gør, den jo. Altså, fordi, det gør den jo for nogen. Ja. Men det er bare vigtigt at forstå, at man jo så vil tabe størstedelen af det, man opbygger. Ja, og, hvis det så måske hedder en kur om året, over en årrække på 10-15 år. Ikke? Hvis man har en kontrolleret kur, og man spiser sundt, og vil det være meget skadeligt? Nej, det vil det nok ikke. Altså, ikke som, altså der er også kæmpe stor forskel på, hvor... Hvad med nogle af de studier, der kom ud? Var det Herlev, hvor der har været lidt forskellige studier? Ja, altså, der har man jo krasset folk ind, der har, altså motionister, der har krudtet sig. Så der får man jo hele paletten. Der får man både dem, der har prøvet lidt, og dem, der har prøvet meget. Så der får man jo et gennemsnit svar på tværs af det. Og selvfølgelig er der nogle af dem, der har prøvet meget, ikke? Og der ser man jo, at de har nogle dårlige kredsløbs, altså dessuden til deres kredsløb ikke har det vildt godt, deres fertilitet har det ikke. Altså, eller bare lige for at få folk med, ja, ja. Så havde man krasset en masse forhåndværende brugere ind, og folk, der bare laver styrketræning, som ikke var brugere, og der var nogle nuværende brugere også, og så har man kigget på, hvordan deres blod så ud, ikke? Ja, og adfærd, altså blodpropper og ja. Dødelighed. Og der kan man bare se, at det at være på, eller have været på, det ser ud til at påvirke de her kredsløbsbiomarkører negativt. Det ser ud til at påvirke insulinfølsomheden negativt. Det ser ud særdeles ud til at påvirke deres fertilitet og testosteronniveau negativt. Og det kan ikke rigtig, det kan ikke rigtig sådan overraske for alvor, at det er en ting. Altså, men mere i forhold til tanken også, hvis vi tog det i forhold til det med netop, som du sagde, hormonerstatningsterapi, og når man bliver ældre som mand, at få bare den samme mængde testosteron, man havde, som man var ung og så videre, som en tanke. Ja. Er der noget, der tyder på, at det ville være sundt? Jamen, kan vi lige tage den der med bivirkningerne? Ja, altså, fordi det er det, man ser, sådan, hvis man måler på blodet og biomarkører. Når man begynder at tage androgener, så falder ens egen produktion af testosteron. Det mærker man ikke, så længe man er på. Når man er på, så har man det bare helt vildt, og man har bare lyst til at løfte hele verden og knippe den, og man er sulten, og man har tryk i musklerne, og det hele er helt vildt. Ikke? Når man så er færdig, så vil man komme sådan en periode, hvor man er funktionelt hypogonadal. Altså, hvor ens, og man, ofte vil man se, at testiklerne skrumper. Hvis man har været på i meget lang tid, så ser man, at de skrumper ind til altså ingenting, så der bare er sådan en slasket hudpose, der, altså, det er meget uschammerende. Og det vil i de fleste tilfælde, hvis man kun har taget nogle få kurer ikke så lang tid, så kommer det sådan igen af sig selv. Altså det går, at det ikke kommer tilbage på 100%, men det kommer tilbage på 95% eller hvad det nu er. Ikke? Hvis man har været på i rigtig lang tid, altså for eksempel lavet det her Blasting Cruise, hvor man tager noget hele tiden i flere år i træk, så er det ret sandsynligt, at så kommer det nok aldrig op på 100% igen. Og så man kan bruge sådan noget post-cycle treatment, hvor man bruger sådan nogle estrogenantagonister og noget, der hedder HCG, og måske noget, der hedder HMG, og måske noget af triptorelin, som er forskellige præparater, der på en eller anden måde gør det lettere for kroppen at spare gang i sin testosteronproduktion igen. Og de hjælper på det. De hjælper bestemt på at få gang i det igen. Men spørgsmålet er, det tab fra 100-95%, altså det hjælper det nok i virkeligheden ikke på. Og det er jo det, man ser i det der studie for Herlev også, at selv dem, der har brugt sådan noget PCT, der er simpelthen bare tab af den der kønsfunktion. Spørgsmålet er selvfølgelig, hvad det betyder. Altså fertilitet gør selvfølgelig, at man ikke har det så let at få børn, men hvad betyder det mindst testosteron, hvor det falder 5-10%? Og det er sandsynligvis ikke en skid, fordi testosteron er i virkeligheden ikke særlig vigtig for træningstilpasninger, så længe det er inden for det fysiologiske normale område. Det er jo det, der ligesom har at gøre med kønsfunktionen. Ikke? Så ser man ofte, at der er et højere blodtryk, mens man er på, særligt hvis man tager stoffer, der giver væskeretention. Det er ikke så godt, men det er så heldigvis noget, der forsvinder igen,
sammen med det der væske, de der væskekilo. Man ser, at HDL, kolesterol, det man kalder det god kolesterol, det har det med at falde, og falde meget endda, og nogle gange sådan en lille stigning i LDL også. Og specielt de her stoffer, som ikke konverterer til østrogen, de drøner ens HDL-kolesterol meget hårdt i bund. Når man så skal kigge på sådan den her, altså på dødelighed blandt folk, der har krudtet den tidligere, ikke? Det der dukker op, det er kredsløbssygdomme. Altså det er primært blodpropper i hjertet, måske noget med nyresvigt, måske, det er sådan lidt svært, ikke? Men det er primært hjerte, blodpropper i hjertet, den slags ting. Og så er der også en øget forekomst af selvmord, ser det ud til. Og spørgsmålet er, om det er en konsekvens af, eller om det er folk, der har lyst, der har større selvmords tilbøjelighed, der er mere drevet mod det ude og sådan noget, ikke? Fordi der er jo det her med den ustabile psyke og modtageligheden for at blive afhængig af noget, som... Men altså, man den helt store ting, det er jo det her med blodpropper, og også noget, der hedder en dilateret kardiomyopati, som er sådan en særlig form for hjertesvigt, man kan få. Og der er, og præcis hvorfor der er nogen, der får det, det ved jeg egentlig ikke, om der er nogen, der ved. Men altså, det er jo nok et eller andet spørgsmål om, der skal være en eller anden grad genetisk disposition, og et eller andet miljøstimulus, der tilsammen får den der bold til at rulle, ikke? Så det går galt. Men det er helt klart kredsløbs. Altså, det er bare ikke godt for kredsløbet. Men hele den der sammenhæng imellem, hvem der tager det, og hvad skaber hvad, det kan man vel sige med mange ting. For eksempel, altså, ekstremt det her med humørsvingninger, kort lunte, aggressiv adfærd. Ja. Jo. Men er altså, den aggressiv adfærd, er den et produkt af, altså, af det, man har indtaget, eller af ens måske personlighed og sociale status og ja, en masse andre altså for, ting? Ja, fordi de studier, hvor man har givet testosteron til folk, altså der er det jo almindelige mennesker, der bare er kommet ind, der har man jo ikke set det der. Der er nogle studier, der ligesom beskriver sådan, at der er sådan en eller anden form for responder continuum på det her med at blive altså blive påvirket på humøret, ikke? Mm. Man skal huske på, at der er også forskel på aggressive impulser og på at agere på dem. Ja. Og det er jo ikke nødvendigvis noget, man kan se i adfærden. Altså, så sådan det, hele den her roid rage ting, det er efter alt at dømme for 80-90% vedkommende en social konstruktion og ikke noget virkeligt. Men jo, altså, hvad angår de fysiologiske effekter, ikke? Altså, det kan så godt være, hvis det nu at det er sådan en eller anden Brøndby-type, ikke? Der får lidt snitter i weekenden, altså, så er der noget, så er det confounded af, hvem det er, der har valgt at gøre det til at starte med. Ikke? Ja. Men du var ved at spørge til det der med hormonerstatningsterapi og sådan noget. Fordi det har der været så mange, der er interesseret i. Det er jo sådan en stor ting i USA. Og det har noget at gøre med, at kiropraktorer, de har også ret til at udskrive medicin derovre. Mm. Så de fleste af de der er sådan nogle rejuvenation clinics, hvor man kan komme ind, og så kan man få det, de kalder hormone replacement therapy, som er helt skørt. Og de doser, som folk får, er også typisk så får folk testosteron og væksthormon. Og der kan sidde nogle læger og fortæller mig, du får det meget bedre, når du får noget testosteron. Du er lidt i den lave ende, det bliver meget bedre alt sammen. Og folk oplever også ofte, at det er fedt, men det er fordi, det er fedt at være på testosteron. Det er ikke det samme som, at det er godt for dem. Det er lidt noget, altså sådan, så hvis man rent faktisk, hvis ikke man kan lave testosteron selv, så skal man have noget, der minder om sådan noget 250 mg hver anden til tredje uge. Og jeg kender flere eksempler. Jeg kender faktisk et enkelt eksempel på en, der har fået 400 mg testosteron i ugen, som det, de kalder erstatningsterapi. Okay. Men det er meget almindeligt at få 200 eller 250 hver uge. Og det er ikke erstatningsterapi. For det første, så er det ikke engang sikkert, at de her folk, de havde for lidt til at starte med. Fordi at det er ret svært i virkeligheden at finde ud af. Ikke? Og samtidig, men så giver man en dosis, der er alt for høj. Det er ikke hormonerstatningsterapi. Det er ikke terapi. Altså det er hormonsupplering. Det er det eneste, det er, ikke? Og så har de sådan en forestilling om, at det er godt for dem. Og det er der bare ikke særlig meget, der tyder på. Altså selv hvis man kigger på mænd, der har for lav testosteronproduktion, der er den, altså hvor testosteronniveauerne er lave, selv der tyder det ikke på, at de har en sundhedsfremmende effekt af at blive løftet op til mere normalt testosteronniveau. Selv der, ikke? Eunukker, som der altså med drenge eller mænd, der ikke har, eller ja, nu skal man passe på, at man ikke krænker nogen. Ja, men altså selv eunukker, som jo altså så er drenge eller mænd, der ikke har gennemlevet puberteten og udviklet det, man kalder de sekundære kønskarakteristika på grund af for lavt testosteronniveau, eller altså, det ser ud til, at de bliver ældre end mænd, der har gennemgået pubertet og har udviklet sekundære kønskarakteristika. Altså det tyder bare ikke på, at testosteron det sådan er godt. Sådan, i hvert fald, hvis man den markør, man skal vurdere, om det er godt efter det her forventede livstid. Der er en grund til, at kvinder bliver ældre end mænd. Altså, det tyder bare ikke på, at testosteron
i hvert fald hvad angår sådan forventet levetid, og det bare er godt. Det går, hvor det er fedt. Det går, hvor det er nice og føles rart og alt det der. Og det kan også godt være, at man kan også godt forsvare, at den, hvis man lægger livskvalitet i at have det sådan, som man har det, når man er på det, at det måske er værd at betale med risikoen for at leve lidt kortere, for at have det sådan. Det kan jeg også godt forstå, ikke? Men det er helt tydeligt i det der miljø omkring dem der, der altså, at man har sådan et narrativ om, at det er helt sikkert sundt at ligge i den høje ende af testosteron. Altså sådan, og det giver jo sådan en meget romantisk forestilling om det, også fordi så har du historien om, at du har samme niveau, som da du var ung. Jo, men man skal bare huske på, at det er sådan en hønede ægge-situation, fordi hvorfor er det, man får lavet... Altså, det kan godt være... Altså, man taler om testosteronet, som om det er den kausative agent, og ikke som om det er den konsekvens af noget andet. Så i virkeligheden, så er det nok ens overordnede sundhed, der dikterer, om ens testosteronniveau, det er faldet eller stedet, ikke? Så hvis nu du er usund, hvis nu er der et eller andet, der er begyndt at gå galt, du er deprimeret, eller har en kredsløbssygdom, eller begynder at have diabetes, hey, guess what? Alle de der ting, de gør, at din testosteronniveau, det falder en lille smule. Hvis du så bare løfter testosteronniveauet, så maskerer du i virkeligheden bare det problem, der har været til at starte med, ikke? Og det er fandme hul i hovedet. Altså, jeg kan godt forstå det. Det føles også nice, det siger de også. Det er, sådan, det er bare ikke det samme som, at det er godt for en. Og man skal også huske på, og det... Altså, jeg forstår det. Jeg forstår godt det der, men man skal også bare huske på, at den... Altså, nu meget af det handler om sådan en forståelse af, hvad det betyder at være mand og sådan noget, og det er jo sådan relativt almindeligt, for eksempel ens libido. Altså, det er jo noget af det, som der er ret god evidens for, at testosteron påvirker sådan rimelig direkte libido. At når man er 20 år gammel, så drøner cruiser man rundt, og så leder man for nogle ting, man kan få lov til at stikke sin pik ind i, ikke? Ind flere gange, indtil der kommer noget ud af den, og så kan man gøre det bagefter på den næste. Ikke? Altså, og fred være med det, det er også fedt nok, men på et eller andet tidspunkt, så ændres ens liv så. Ikke? Og hvis man fastholder den der standard for, hvad den rigtige måde at være mand på, hvis det er det der 20-års billede, man har inde i sit hoved, og det kender jeg masser af eksempler på nogle 40-50-årige mænd, der har. Hvis man fastholder det, op når man begynder at blive 60 og 70 og sådan noget. Ikke? Altså jeg skal ikke dømme nogen, for folk må gøre med deres liv, hvad fanden de har lyst til, men det kan bare let, nu dømmer jeg dem så alligevel, det kan bare let blive en lille smule ynkeligt. Ikke? Ja. Det er svært at gøre på en, hvad skal man kalde det, anstændig måde eller sådan, altså man skal også på i sit liv, og det betyder at være mand og sådan noget, det ændrer sig gennem hele livet, og det er bare ikke sikkert, at altså den der 20-års model, at det er den man skal sigte efter hele livet, og det er tit at dem der går helt meget op i det der hormonerstatningsterapi, det er typisk sådan nogle 40-50-årige nogen, der er mange af dem, der ikke har tænkt særlig meget over det der. Jeg kan altså fastholde, hvad de gjorde engang eller havde engang. Ja, altså, og noget af det handler måske også om bare angsten for at dø, og synes, man er så fucking vigtig selv. Ikke? Vi kommer til at dø, vi kommer til at blive gamle, vi kommer til at lide, vi kommer til at dø. Men det er vel lidt ironisk, at frygten for at dø måske kan få en til at gøre noget, som gør, at man dør. Det har den gjort mange gange. Det er en gammel fortælling, det der. Altså, jeg tror også, i hele tanken om det her. Men jeg forstår godt fristelsen. Jeg forstår den udmærket godt. Jeg tror, at det er de fleste, der gør. Jeg tror også, at næsten uanset hvem man spørger, og hvad de tænker om forbruget af stevider, så har størstedelen af alle træningsverden nok overvejet at vide, hvad der ville ske, hvis jeg... Blev veganer. Veganer, ja, lige præcis. Jamen, altså sådan, det kan jeg da også se mange igennem årene have trænet med forskellige topidrætsudøvere. Ja. Når vi ligesom så har været en del af eliten i en eller anden sport, og folk har nået til det niveau, de har, så er det da umuligt ikke at tænke sådan. Ja. Tænk, hvis man var ligesom russerne, og man bare sovsede sig fuldstændig. Ikke? Kan vide, hvad man så ville kunne. Ikke? Yes. Jeg kan jo bare se, russerne i min vægtklasse, de er måske 4-5 cm lavere end mig, vejede det samme og havde i hvert fald 5% lavere fedtprocent. Ikke? Ja. Altså det er da klart, at det gør noget godt for din løft. Ja, ja, og måske kan tåle at træne 50% mere, eller... Altså, det der er ret sikkert, at det vil man have fået et andet resultat ud af, ikke? Jo. Så overvejelsen, den tror jeg, at de fleste kan være med i. Hvad vil være en god note at runde af på? Der er nogen, der har spurgt lidt ind til det der med, at der ikke rigtig findes nogen behandlingstilbud i Danmark, når man så, hvis man nu har været på, eller er på, og man gerne vil prøve... Men det er der faktisk ved at komme, jo. Hmm? Ja, hvad fanden, hvor var nu, det var hen? Det var på... nu kan jeg ikke huske, hvad det hed. Syddansk Universitet. Marianne Andersen. Og de laver noget... De er i gang med at lave et eller andet. Hun fortæller, altså, vi har lavet podcast med Marianne Andersen, som arbejder med andrologi på Syddansk Universitet, altså på Odense Universitetshospital. Hun fortalte om det i podcasten.
altså jeg ved ikke, hvor langt de er med det, men man er faktisk i gang med at lave et form for behandlingstilbud til folk, der gerne vil stoppe og have hjælp med konsekvenserne af det. Så det er faktisk langt om længe på vej. Fordi for eksempel, du kender nok mere til den, jeg gør, men man gør det jo helt anderledes i England for eksempel, end vi klassisk har gjort i Danmark. Ja, i hvert fald hvad angår sådan den løbende brug, altså at man får hjælp til at fikse, og man kan vist også godt få testet stoffer, hvis man spørger lidt pænt og sådan noget. Men jeg ved faktisk ikke, om selve det her med at håndtere, altså det sekundære hypogonadisme og udtrapning, det ved jeg faktisk ikke, om de gør anderledes derovre. Det er ikke så proaktive, er jeg ikke sikker på, at de er. Okay, men mere i undervejs, hvis du alligevel skal gøre det, ja, så lad os da gøre det på en mere hensigtsmæssig måde. Ja, det er det, de helt sikkert gjort. Men altså, nu kommer der noget. Og det er jo sådan en, det er jo en enormt kompliceret problemstilling, fordi dem, der er afhængige, de vil ofte have en eller anden grad af sådan noget kropsdysmorfi, hvor de har den, altså, hvor de har en sygelig optagethed af at være meget muskuløs eller meget stærke. Så, og samtidig med, så har de en krop, der sikkert lukker ned, hvis man skal stoppe med at tage det, fordi at de har været, hvis man har været på kolen i 5 år i rap, så har ens testikler det virkelig ikke særlig godt. Så det skaber sådan en kompliceret problemstilling, hvor der rent faktisk er noget, der er noget fysiologi, der overhovedet ikke spiller, og som rent faktisk nok kræver en eller anden grad medicinsk behandling. Ikke? Og så en psykologisk problemstilling, der ekstremt let kan drive folk. Altså sådan, det er en anderledes problemstilling, end det er for alkoholikere, eller for folk, der har taget blow. Eller, altså sådan. Ja, hvor stoppet vil være godt. Ja. Altså her, det bliver en konflikt imellem, hvad de ønsker at opnå, hvordan de gerne vil. Og fysisk kan det skidt. Man. Og så præcis, hvad der så sker. Når man. Og i længere tid. Ikke? Altså, ja. Fordi almindelige abstinenser fra andre ting, de varer, altså, de varer jo ikke særlig lang tid. Altså der går nogle uger, så man er færdig med det. Altså hvis du har sådan nogle nosser, der er helt slukket, det er jo kraftedet med potentielt flere år, hvis ikke man gør noget ved det. Eller life måske. Mm. Ja, og i hele den her tidsperiode, vi er nu med at tale om kropsbillede og kropsidealer, ja, og selvbillede, så er det jo, eller spiseforstyrrelse, kropsforstyrrelse, som du også selv siger, ja, så er det vel umuligt ikke også at se, at der er en eller anden form for sammenhæng imellem den, det forbrug, der er af forskellige præparater, og så tanken om, at vi skal se ud på en bestemt måde. Jo. Nej, men det ændrer sig jo ikke, det der. Altså Antidoping Danmark, de siger, at det er deres oplevelse, at brugen er stigende samlet set. Og det undrer mig ikke. Og jeg mener, uden at have nogen konkret kilde, jeg kan linke til, at jeg på et tidspunkt hørte nogle af dem sige, at det var op mod 100.000 danskere, regnede man med, som brugte forskellige former for anaboliske steder. Ikke? Ja, det ved jeg ikke helt, om jeg tror på. Det er jo så spørgsmålet. Ikke? Ja. Men i hvert fald lyder det jo som om, at trenden for dem er noget stigende. Det er også det, jeg kan forstå på. Jo, og spørgsmålet, men hvis man regner med, hvis man regner med, at der er 1 million, der går i motionscenter, ikke? Så skulle det være 10% af dem på tværs af alle motionscentrene. Er det inkluderet alle de huler, som ikke er med, og som ikke er med i sådan nogle forskellige både samarbejder og statistikker osv.? Svært at sige. Det er jo svært at sige. Men, altså, men at det skulle være helt op mod 5-10%, det er godt nok et voldsomt tal. Når man tænker på, hvor mange steder der slet ikke er nogen. Jamen er der så mange steder, hvor der slet ikke er nogen? Ja, sådan på Loop Fitness og... Åh jo, men hvis du siger, altså jeg vil sige, tag ned i en helt normal sats eller fitness world. Det er sgu svært, uanset hvornår du kommer på døgnet, ikke et sted ind i nogen, hvor du tænker, okay, jo, men, det er nok så. Hvis du kom, men, du kom. Men det er nok ikke hver tiende. Nej. Altså hvis man står i et normalt center. Nej. Men altså med de tal der, DFU lavede sådan en undersøgelse, som passer meget godt med nogle af de undersøgelser fra Tyskland også. På almindelige motionscenter, der tror jeg, det var noget med 3-4% af de almindelige brugere. Og der vil selvfølgelig, det vil selvfølgelig være anderledes. Der er masser af mørketal og estimater. Selvfølgelig. Nå, men hvis du tager i anger management, så er det nok ikke 4%. Ikke? Nej. Men altså, omvendt i Loop Fitness, der er det nok virkelig få. Ikke? Et par af pensionisterne, der lige giver den gas. Ja. Ja. Eller cool. CrossFit-centrene, jeg ved det sgu ikke. Altså... Det er nok også forskelligt fra center til center, vil jeg tro. Anders, tak for, at du ville komme. Vil du fortælle... Har vi nået det hele? Det synes jeg. Vil du fortælle gæsterne lidt mere om, hvor de kan finde mere om dig? Det kan man på andersnedergaard.dk, hvor jeg prøver på, at der er kommet en ny hjemmeside igen, hvor jeg forsøger at gøre ting lidt anskueligt gøre, hvornår jeg optræder med et eller andet. Jeg kommer til at optræde med en ny runde krudt og kugler foredrag. Jeg skal holde lidt i København her. Ej, det skal jeg finde ud af datoen på. Er det den 3. eller den 10. marts? Enten den 3. eller den 10. marts. Det er søndag, tror jeg i hvert fald.
Ja, den anden af dem, den handler om plantebaseret kost, så der skal, der skal man passe på, man ikke går forkert. Jeg tænker, man kan godt holde dem begge to så tæt på hinanden, for det er nok ikke et særlig overlappende publikum. Nej, det tror du er ret i. Og så er du på Facebook og Instagram og har fået lidt fornyet aktivitet. Virker som om, der er kommet en ny... Jeg har fået en slave, der passer min... der hjælper med at finde billeder og sætte teksten på og sådan noget. Sådan. Det gør noget godt. Han er ikke så god til at fange min stavefejl, desværre. Det er meget irriterende. Sådan det. Ja. Men ja. Er det ikke noget med, at det er bedre at være der, end ikke... Jo, det er det. Det er sådan lidt, det er lidt uhyggeligt, men ja. Ja, sådan er det. Den er god. Tak for i dag. Jamen selv tak. Og til dig, kære lytter, der har lyttet med på podcasten, eller til dig, der har set med på YouTube, så vil jeg som altid sætte pris på en anmeldelse i iTunes eller en kommentar på YouTube.